God dag og velkommen til Danske Minecraft Tutorials. Mit navn er Christian Hansen, og i dag er vi nået til episode 13. Du hørte rigtigt, 13. Yes, og i dag skulle vi, hvis jeg havde holdt mit ord, have talt lidt om farver. Der ligger nemlig en masse farver, ting til at farve ting med, inde i den der kiste. Men det er, kan vi se her, det kan I glæde jer til endnu, fordi det bliver ikke i dag. Jeg har nemlig ombestemt mig og sagt, jamen jeg tror i stedet for, at det lige skulle være i dag, at vi kigger lidt på mineshafts. Og vi har tidligere lavet noget mining, branch mining og forskellige ting og sager, og da jeg fortsatte det arbejde, vi havde været i gang med dernede i vores huler, som vi har derovre, over ved kløften, der har jeg fundet nogle mineshafts, og jeg lovede jer, at hvis jeg stødte på dem, så skulle jeg lave en tutorial om det, og det har jeg gjort nu. Som I nok husker, så er der så har vi en kløft herovre, og ja, alle de ting, nye ting, der er sket off-camera her, dem vil jeg altså fortælle jer i en mega meget Minecraft. Og ikke i en Danske Minecraft Tutorials, som vi er i gang med nu. Vi skal i første omgang over til kløften. Jeg har i øvrigt preppet for påbegyndt forberedelsen til rigtig, rigtig mange forskellige afsnit af Danske Minecraft Tutorials. Så det er bare med at følge med i mega meget Minecraft, så kan man i hvert fald få løftet sløret lidt for, hvad det er, at de næste afsnit kommer til at handle om. Det kan være, at der bliver løftet en lille fli af, hvad det skal handle om. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har i hvert fald til de første 3-4 afsnit, som er preppet, så skal de bare, altså forberedt, så skal de sådan set bare i ovnen. De skal laves. Ja, det her, det husker I nok. Det er vores lille base her, hvor vi har forskellige ting og sager. Jeg skal se, om der er noget, vi skal have med det eller ikke. Vi kan lige så godt bare springe ud i det. Jeg skal måske også lige have præsenteret det udstyr, vi har, fordi det er blevet lidt bedre. Jeg havde jo det her svær med sharpness 2. Så fik jeg et nyt svær og brugte, jeg tror jeg brugte 30 levels, og så fik jeg Fire Aspect 2. Og der var jeg godt nok lige ved at dice om, for 30 af de her levels på vores fortryllelsesbord til at få level 2, det var jeg altså ikke helt ud tilfreds med. Men så brugte jeg lige 20 levels, og fik så Fire Aspect 1, Knockback 2 og Sharpness 3. Og det kan jeg ikke umiddelbart sige, at jeg er utilfreds med. Det bliver dog overgået af min Diamond Pickaxe, som har jeg fået efficiency eller effektivitet 4. Det, når nu vil jeg lige få det sagt, så må jeg heller lige hoppe over på det danske sprog. Ej, var du uprofessionel, Christian, at du ikke har tjekket, at det var på dansk. Men nu tjener jeg jo sådan set heller ikke penge på det her, så så kan jeg vel heller ikke sige, at jeg er professionel. Men effektivitet 4, uødelæggelig level 3, det må da sige sig være en ganske glimrende pickaxe. Eller hakke, om man vil. Så dø I da. Men nej, jeg har været rundt omkring og kigge i alle de her systemer her og fundet en masse små sjove ting. Lad nu være med at hoppe op, når jeg er hernede. Nå, who cares. Jeg er ikke lige helt. Det var da pænt mange creepers, der synes det er sjovt at. Nå, nu løber vi altså bare dernede. Det er noget omkring, hvor jeg lavede de første udgange til branch. Vores første branches. Der, vores tunneler, vores gange der. Hvor vi rent faktisk gik mod. Nu kan jeg sgu ikke huske, hvad retning. På vores kort gik vi den vej der. Ud mod vandet. Men okay. Det er måske ikke lige den rigtige at bruge til det. Ja.
Der skal vi ikke... Der må altså ikke gå ild i vores ting, jeg sagde her. Som I kan se, så er der ikke rigtig noget. Jeg har tømt det meste her. Nu forbereder jeg lige lidt her, fordi vi skal faktisk... Ah, det var det irriterende, det der. Dårligt lavet. Sådan der. Nu klikker det der med. Hvad hedder det? Vi kan lave en ny i det her, fordi vi skal lidt videre. Vi lavede alle de her gange. I kan se, jeg har faktisk også lavet en der og en der. Men det er den gang her, vi skal kigge på. Og der kommer lidt rum undervejs. Jeg har bygget små tunneller, fordi vi kommer faktisk igennem en kæmpe hule herinde. Men det gider jeg ikke at spille jeres tid på. Det er ikke her. Der kommer nogle minegange nemlig. Og jeg skulle fortælle lidt om minegange. Det er sådan... Der. Ja tak. Så er vi ligesom i gang. Minegange, de ser sådan her ud. Og det er sådan, at de kan gå videre et godt stykke henad. Så er der ofte spindelvæv. Og hvis de går hen over et stort åbent område, så kommer der faktisk også nogle træbroer ned for neden. Men man kan jo bruge det til at samle en masse træ ind, hvis man har lyst til det. Fordi der er simpelthen fantastisk meget af det. Og hvis vi fortsætter lige ud her, så kommer vi faktisk hen til en endnu større åbning. Men det jeg faktisk vil fortælle lidt om de her minegange, som man kan møde. Det er, at det er jo bare nogle lange tunneller, og de er ofte indviklet, og man kan nemt fare vild. Så det jeg plejer at gøre, jeg er ikke engang sikker på, at det er mig, der har sat de her fakler op, men det er det måske. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg har måske sagt det tidligere, jeg sætter altid mine fakler på højre side. Det vil sige, når jeg skal finde tilbage, vil de så altid være på venstre side. Og det er ikke altid, det lige kan praktiseres lige godt. Blandt andet, hvis man kommer til at gå i ring, og så kommer tilbage igen til samme sted, så kan det lige pludselig være, at man har både på venstre og på højre, og så kan man hurtigt komme til at gå i ring. Men jeg plejer også at være sådan en, som hvis jeg kommer til en minegang, hvor der er en dead end, altså så en, hvad hedder det, blind vej, et sted, hvor den stopper brat, så går jeg tilbage, og så lukker jeg simpelthen den minegang ned, sådan, så jeg kan se, at her behøver jeg ikke at gå hen igen. Men jeg vil altså lige i den første omgang, vil jeg lige tage noget af alt det her med. Det kan måske give os nogle dejlige niveauer, så vi kan gå et par niveauer op. Som I kan se, så den her hakke her, diamanthakke, den er altså en drøm at arbejde med. Virkelig. En anden ting, som er... Jeg er ikke engang sikker på, hvad man skal... Nå jo, det er sin... Yes. Der er masser af de her spindelvæv, og de kommer jo selvfølgelig, sjovt nok, fra edderkopper. Det er sådan, at hernede i sådan nogle tunneller her, der er der en helt speciel form for edderkopper. Vi har, indtil videre har vi jo mødt de der ganske almindelige... skal jeg lige se, om en økse også er god mod dem. Det er det overhovedet ikke. Man skal bruge svær. Ja, indtil videre har vi kun stødt på de almindelige... de almindelige edderkopper. Og det er sådan, at hvis man møder dem, så kan man faktisk sørge for at... Nu skal jeg prøve at vise det her. Det fjerner vi lige kortet en gang. Så kan man faktisk gøre... Jeg kunne faktisk gøre sådan her, som jeg har gjort nu. Så vil den ikke kunne komme igennem, fordi den skal nemlig bruge... På vandret flade skal den bruge to pladser ved siden af hinanden. Det vil sige, at hvis jeg så gjorde sådan der, så vil den kunne komme igennem. Men sådan der vil den ikke kunne komme igennem den her ene plads. Okay, kan man så bruge det til noget? Ja, det kan man sikkert, når man bygger huse og lignende. Hvis man vil have en vej ud til, så skal man bare sørge for, at der kun er sådan et hul der. Så kan edderkopper ikke igen komme ind. Men der er en helt speciel slags edderkopper hernede, som er dels giftige. Det vil sige, at hvis jeg bliver bidt af dem, så mister jeg liv i... Og så må jeg igen melde pas, om det er 10 sekunder, 5 sekunder, det kan jeg ikke huske. Men det kan vi jo se, hvis vi møder dem. Det kan være, vi er så heldige, at vi møder dem. Men de bliver man altså forgiftet af. Mm.
Dem bliver man altså forgiftet af. Og det er ikke sjovt at blive ved med at blive angrebet af dem. Det kan faktisk være lidt svært at overvinde de der forskellige ting. Jeg gider altså ikke at skulle gå igennem her. Hvis der bliver ved med at være edderkopper, der bider en. Fordi så hver gang de bider en, så starter det der tid, man er forgiftet forfra. Skal vi se. Nå, det havde jeg faktisk også åbnet op her. Okidoki. Yes. Lad os se, vi kan faktisk komme op her. Lækkert. Men nu vil jeg lige starte med at kigge ind her. I nærheden af de her edderkopperreder, der er der ofte... Okay, så nu gik jeg faktisk ikke hen af vores ting. Hen af vores mineshaft. Vores minegang. Gik faktisk videre et andet sted her. Her har jeg helt sikkert selv været. Det er jeg da i hvert fald temmelig sikker på, fordi ellers ville der ikke være... Når nu der ikke er minegang, så ville der ikke være... Være fakler, hvis ikke jeg selv havde været. Så her har jeg i hvert fald... Her har jeg været allerede. Men vi skal nemlig... sammen op og kigge på den minegang, der var ovenpå. Jeg skal nok selv komme tilbage her og tage alle de ting, der er. Ja. Nej, i nærheden af de her mineredder. De her edderkopperedder. Der er der ofte chests. Og derfor kan de godt være rimelig interessante egentlig at komme i nærheden af. Nu skal jeg altså lige have blokket den her ud, for jeg gider altså ikke. Og goddag. Gider I godt at dø, eller? Hvordan er det med det? Masser af chests. Og derfor er de sådan rimelig... Det rimelige chests, det hedder kister. Derfor er det rimelig dejligt at møde de her beskidte edderkopper, han har sagt. De her forgiftede edderkopper, også selvom de forgifter en. Fordi forgiftede edderkopper, giftige edderkopper, også selvom de forgifter en, fordi at så kan det være, at der er nogle gode ting i det der. Der kan være diamanter, der kan ligge alt muligt. En anden ting, der også er godt og rigtig fedt ved det her med minegange, det er, at der ligger en masse rails, altså skinner, de her. Jamen kan man altså bare tage sådan her med en. Det kunne ellers godt koste en hel del jern at lave dem, men dem kan man altså bare samle op ganske gratis. Det følger ligesom med. Okay, de er sådan lidt parallelle dem her. Men så det vil sige, der er faktisk nogle ret lækre ting. Det jeg gerne vil, den går faktisk, har jeg sat det stykke cobblestone der, for hvis ikke jeg har det. Og nu er der bare en hat, det har jeg jo lige sat. Og nu sætter jeg den i højre side også. Den har jeg jo faktisk lige sat. Det gjorde jeg, da jeg... Det gjorde jeg jo, da jeg lukkede for det der vand. Okidoki smoky. Som I kan se, så er der masser af forskellige gange, jeg kan gå ned af her. Men, altså der vil jeg så foretrække, at lige tage alt det, der var her i den her... gang her først, og så altid vende tilbage, og så tage de andre ting, jeg kunne få senere, altså hvis jeg nu havde masser af tid. Lad være med at gå ind i de her spindelvæv, fordi de tager bare jeres tid. Jeg går bare og kigger lidt og ser, om der er lidt, for jeg skal nok vende tilbage og tage alle de der goodies. Jeg har set, at der er både... Okay. Hvad hedder det? Jeg har set, at der er både jern og kul længere tilbage. Okay, lækkert nok. Hvad fortsætter det så heroppe, eller? Det er altså ikke mig, der har lavet det her fine, flotte plateau. Skulle jeg lige hilse at sige. Okay, det vil sige, at den fortsætter faktisk deroppe. Der er faktisk en minegang over os her. Det jeg godt kunne tænke mig, at jeg måske kunne... Gider du godt lade være med det pjat der? Tak. Det jeg godt kunne tænke mig at finde, det var nogle edderkopper. Nogle giftige edderkopper. Det kunne være ret sjovt at finde.
Men det er ikke sikkert, at jeg gør det, og sådan er det. Når man kommer til sådan en åbning, jeg tænker, nå, nu er den nok ved at være slut, nu kan jeg faktisk se, at det er den ikke her. Kommer til et sted med grus, så betyder det ofte, at gangen fortsætter på den anden side, og nu skal jeg faktisk lige op og se, om der ikke er lidt heroppe. Det kunne godt tænke sig, at der var også. Og fortsætter faktisk bare ind i en hule. Som faktisk så bare er lukket. Ja. Jeg har taget en seng med, kan I se, og det er faktisk fordi, at jeg har tænkt mig, at jeg skulle spille lidt og lave en lille base hernede, hvor jeg så kunne vende tilbage til al den her gang og alt det, jeg har gang i her. Så det tror jeg, at jeg har, tror jeg, at jeg lige har fået gjort sådan der tilbage, hvor jeg startede lige om et øjeblik. Det jeg så ville have gjort her, nu kan I se, nu har jeg lukket, eller nu er der, der er slet ikke noget her, den her vej, som jeg kan bruge til noget, nu skal I se, der var ikke, nej. Så så vil jeg gå her, gør sådan, sådan. Så blok det hele af her. Fordi så havner, kommer jeg ikke til at gå derind igen. Sådan. Og det er jo sådan set meget smart. Det var more or less det, jeg havde at sige om det. Nu vil jeg gå tilbage og starte en, eller lave en lille base. Jeg skal se, hvor det ikke her, jeg kom fra. Jo, det var det vist. Så må vi se, om jeg kommer helt. Der er altså et eller andet sted heroppe, hvor der er en masse edderkopper. Det kunne jo tænkes, at de var ovenpå her. Det tror jeg faktisk, jeg har været. Ja, goddag, her creeper. Ja, du har også. Right between the eyes. Så kan den lære det. Nå. Ikke så meget mere at sige om Mineshafts minegange her. Jeg hopper tilbage til der, hvor det hele startede. Det var ikke den vej. Og så vil jeg gå lidt videre med de her uendelige gange, som vi oplever her. Og det var her, vi kom fra. Det var her, vi startede. Yes. Sådan. Ikke mere mine gange tutorial nu. I kan følge med over i Mega Meget Minecraft episode 7, tror jeg det bliver, hvor jeg vil fortsætte de her mineshafts. Men tak for nu. Jeg håber at se jer over i Mega Meget Minecraft. Tak for i dag, og hej.